jeg hedder Jan, og jeg har Carl Larsens Blomster i hånd. Og jeg har haft butikken i 30 år efterhånden. Og butikken i sig selv er fra, den er gammel. Den er 100 års jubilæum her i 2028. Det er en virksomhed, hvor vi har omkring 30 ansatte, tror jeg, efterhånden. Og jeg vil sige, 90% af dem, det er flexjobber. Jeg synes, man har en forpligtelse som virksomhed til at tage sig af folk, som har det lidt svært. Og hvis man behandler dem ordentligt, og man tager hensyn til deres kundehensyn, så er det fantastiske mennesker. Vi har mange forskellige udfordringer. Nogle er lidt lydfølsomme, nogle har smerter og sådan noget, ikke? Men vi forsøger at finde plads til alle, og vi forsøger også, hvis de bliver dårligere, så forsøger vi også at gøre lidt ekstra for dem der. Ikke? Jeg blev for 10 år siden påkørt af en lastbil på motorvejen på vej hjem fra arbejde, og har fået en skade i min lænd, og har så været yderligere 7 år i kommunesystemet, og blevet kastet lidt rundt frem og tilbage, og indtil jeg fik bevilget flexjob, og landet herude. Og det har jo betydet, at jeg kan fortsætte, og jeg kan bidrage, og det er bare en dejlig ting. At jeg ikke bare bliver kastet til siden, fordi jeg har en skade, som gør, at jeg ikke kan arbejde fuld tid. Her der er jeg chauffør, så der skal lægges ruter, der skal køres blomster i. Så vi laver en rute, og så scanner vi dem ind, så kunderne kan se, at nu er de på vej, og de er blevet læsset i bilen, og så kører vi ud til kunderne og afleverer dem, og det er sådan set mit arbejde at køre tilbage og frem og tilbage og hente og bringe blomster. Jeg er meget glad for at være havnet her. Det er et rigtig dejligt sted at være, og det er søde kollegaer og et dejligt arbejde. Folk er for det meste glade, men der er jo selvfølgelig også begravelser og så videre, og det er en lidt svær del, men det tager vi med. Det er jo en del af den her branche, kan man sige, så alt i alt er det et dejligt sted at være. Der er plads til, at vi kan gøre alle de ting, vi har behov for og brug for med de pauser og med de skader, vi hver især har som flexjobber. Så er der mulighed for at trække sig, der er mulighed for alt muligt. Der er plads til os, og vi føler os altid velkommen. Mm.